Jeg hedder Morten Glensholm. Jeg er 21 år, og jeg studerer medievidenskab. Det startede egentlig mere eller mindre, da jeg startede på handelsskolen. Der var ligesom, der var typerne, der kiggede lidt på aktier, og typen, der gik i jakkesæt, og den helt unge iværksætter. Og så var der dem, der kiggede på ure, og dem blev jeg så bare en del af. Da jeg skulle have mit første ur, så foreslog min kammerat mig et Daniel Wellington-ur. Og så gik jeg lidt ind i det og søgte lidt op på det. Og så viser det sig, at det er noget helt billigt fra Kina af, som ja, de tjener styrtende mange penge på, når de sælger det for 1.000-1.500 kroner stykket. Og så tænkte jeg, at det kunne jeg gøre bedre og billigere. Så jeg laver ligesom et lignende design, bare med noget safirglas, der kan blive ridset. Og så bare til en meget billigere pris også. Jamen, så får man det i den her boks her, hvor det så er inde i her. Og så har jeg mit primære logo heroppe, og så logoet på skiven her. Der er sådan en platform, der hedder Shopify, som har en rigtig mange skabeloner, som man kan redigere i. Og det gjorde det egentlig meget overskueligt at lave sin egen hjemmeside. Så er det hele egentlig noget, jeg selv har bygget og arbejdet på. Og det har ligesom også gjort, at jeg kunne tage det hele i mit eget tempo, og der var ikke rigtig noget, jeg ligesom var bundet af. Så hvis der skulle redigeres et eller andet, så var det noget, jeg selv lige hurtigt kunne gå ind og fikse. Det er egentlig meget, meget af det, som er på markedet allerede. Men der er ikke rigtig noget designpatent her, og så synes jeg simpelthen ikke, at det var i orden, at de tog så mange penge på det. Jeg har lavet det i to størrelser. For eksempel den her, den er 36 mm. Eller? Mens den her, eller det er sat altså, mens den her for eksempel, den er 41. Så på det led, der er der sådan lidt til de forskellige køn også. Karlsson, det er en blanding af mine to efternavne, Karlsson og Glensholm. Det der med at være iværksætter, det tager egentlig som jamen noget sjov i hverdagen, ligesom at prøve at få et projekt op at køre. Mens uddannelsesmæssigt, der vil jeg gerne have noget, som i hvert fald interesserer mig 100%. Så det er egentlig lidt en slags test, om iværksætteri også skulle være mig, og noget ligesom, om det var noget, jeg skulle være i fremtiden, altså selvstændig.